Office eller studio eller branch eller deres to. Kan vi kalde den bridge? Hvad sagde jeg nu? Ja, jeg sagde branch. Jeg branch. Ved, det var fordi jeg så nogle træer på den. Fire der mangler video op. Skide godt. Det er lige ved en del. Ja, det er det. Og der kom to mere. Hey, what? What? Har I også to? Har I også to? Ja. What the hell? Skal vi spille marriage en gang? Let's roll. Jeg plejer at kalde den my rage. Ja. Ej, det giver ikke mening. Til personen, der ikke har spillet i flere måneder, fordi han havde den. Til personen, som kaldte den der andet bane for brain. Fuck det her, det er en nødvendig. Det er fucking hvad siger du? Hvad siger du? Den gider ikke engang opdatere mere, når jeg angriber en holdkammerat. Det skal kun være sådan 20. gang. Nå, ja, det er rigtigt. Ultrasporen. Ja. Yellow, can you go be with me? Undgår hvem? Og sin palace. Nope. Sin flagge. Oh my god. En med 40 HP. Go, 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 go. Hvordan nakkede han dig der nu, Fino? Ja, når jeg skal bag ham der, jeg skyder kun på min mate der, fordi han... Jeg tænkte, at det er så giftigt. Så klar, kønne. Ja. Let's go. Det er perfekt, den kan boost me, boost me on the B, boost me on the B. Boost me, boost me. Jeg nader lige nu, Isko. Hvad? HP. Må jeg døde ham der? Rip KB, undskyld, det er det jeg mener. Rip KB. Jeg får one hit. Der er en i apps, der er en nede. One apps, one hit. Stop, stop! Der skal apps. I will protect you! Jeg har bare ikke rigtig nogen skud i den her. Du har stoppet. Ved du, hvad det fyldt skidt, du kan lade det? Ja, selvfølgelig har jeg det. Jeg køber det altid, kit. Altid købe kit, Isko. Altid købe det, kit. One second. Venstre. Jeg lige vil lave den. Det er meget vigtigt, det der. Meget vigtigt. Der er en UMP her til en. I will take tick. Lilla, han bare lod ved med at være så her. Kill hungry og bare blive her. Ja. Han har boostet op på B. Hvad smød du lige der? Det var min telefon, der jeg havde sådan stillet lidt op. Nå. Oh. Har I lidt der? Det er ikke så... 1 HP, nemt. Altså... Jeg havde 1 HP. Han ramte en 44. De planter nu, skal jeg sige så. Ja. Jeg er nu til at pille silenceren af for det her. Economical... Economical round. Around. Jeg har pillet silenceren af. Rush mid. Vi er rushing i. Men hvorfor havde ham der kun deal? Ingen idé. Der er en op palace. Jeg headshotede ham, han havde hitter ham over. Godt lavet, Isko. Jeg havde kun 67. Hvor er det B? Åh! Nej! Han er 18 HP, 18 HP. Gal en pro. Gal en IQ, den der. Eller undskyld, en economical round. Is! En economical round. Economical. Er han dansker? Jeg ved ikke, han skriver hej Nufi. Ja, det er også det. Hej Nufi! Hej Nufi! Autosniper en B, så jeg kan stå med en M4 midt. One guy midt. Det er autosniper, vi kan take him. Der er nogen A-ram. Autosniper. Bombe ned her. Bomb palace. Nej! 9 rammer ham 69. Hvorfor har vi en autosnapper? Jeg ved det ikke. Jeg er godt nu med os. Kan vi kick Lukaku? Ja, om ikke. Han er brain dead, umiddelbart, vil jeg sige. Nu, Isko, han får lange løg af ham, lad mig sige sådan. Men bare lad være med at være toxic imod, fordi ham der, han bliver... Han hoppede op i midt, og op i window, og så... Can you take mid with the auto? Kan. Drop Nufi.
Se, nogle gange skal man bare spørge. Sorry, please. Sorry, my friend. Er du tilfreds med ham? Jeg er meget utilfreds. Der er også en her, nemlig. Hvis du ninja'er. Rotating. Det var den sidste, og han har bunden. Han skød lige. Pynder helt 11 HP. Ja, masser det jo. Tjek ikke derinde, hvis du stiller ind i hjørnet. Det er 100, han går short. Ja, han tager over sniperen. Han står på short. Can't plant. Wait. Han nåede lige præcis ikke. Kill. Ej, jeg går igen. Er der en Tetris, eller hvad han hedder? Last one. En Tetris. Der er to. Last one. Jamen. Han er altså en høj easy spiller, ham der. Jeg når det ikke. Kom igen. Indtil videre, der har han været virkelig kildyderlig. Jagt alt han kunne. Han har lavet dumme beslutninger. Han har knifet nu, fordi han har købt en autosniper. Han har kaldt, at der var en tilbage, som der var to. Everybody go A, and then the AVP mid. Yeah. Okay. One mid. Hvad snakker han? No one mid. Jeg ved ikke, hvad ham der, han snakker om, one mid. Shit. Du ved, hvad han lavede en rundt, hvor du faktisk... Hvor du clutchede. Men har du set orange på det andet hold spillet? Orange? Ja. Jeg har den ikke mere, men men den er fin, ja. Jeg gider simpelthen ikke tale med os længere. Hva? Jeg er muted. Hvor lang tid har jeg været muted? Lang tid. Siden du sagde noget sidst, vi kunne høre. Hvad var det, jeg sagde? Low. Lukas siger, han flækker. Nice. Well played. Ja, han dræbte lige mig, ham der. Fordi han skulle boostes op derinde på side. Han kunne ikke komme op. 150. Kunne han ikke komme op? Nej, han kunne ikke hoppe op på mit hoved og hoppe op. Det er den laveste boost, der findes. Ja. Det er lige før, han kan hoppe op selv. Purple, can I get a drop? Oh my god, hvordan dør han ikke, ham der? Okay, 44 rammer ham. Fuck, 2 mid, 1 3 mid. Connector 1. What's going on, yellow? I mad. Hvor er du sjov? Jeg bombe er du. Oh, jungle. Okay, faktisk skulle jeg ikke se. Nice. Så bare gjorde det sådan, det faktisk. Okay, han rammer om to. Hvordan er det med manaten? Hvorfor? Ja, nu skal han da gå for den. Take the AK, maybe? No. Nej. Okay. Han skal pistolen. Han er apps. Okay. Kan ikke bare save det der? Jeg skal skynde mig. Nu bruger en pistol. Hvorfor bruger han ikke AV? Er det der så? Åh, oh, han er dårlig. Hvordan har han 14 kills? Han er killhunter. For han er killhunter, ja. Kan jeg kigge på Palace? Okay. Der er nogle rainbows. Der er en Palace. Bumpen. Død Palace. Nice. En død ramp. Er den 100% af? Ja, pumpen er. Pumpen ligger op på... Der er en tilbage heroppe, Palace. Jeg har brug for at få at vide. Nice. Hello? Der er bare de one der, B, bare dig. Nej, nah, full B, full B. Der er to! Oh, der sidder to derovre. Det går meget skud over en. Hvorfor han scorer GH 5 gange? Hvad fanden? Ej, jeg muter snart ham der. Shut the fuck up! Thank you. Åh, jeg skyder snart ham der. Ja, gør jeg også. What the fuck? Short point. Hvad kan jeg sige til? Han one-tappede noget der. Short one half HP, vi kan bruge one half HP. En connector. Jeg har brug for hjælp, jeg kan. Død. Næen. Det er side last. Han er på side. Han kan også synge. Han er en verdensmand, ham der. Det kan han ikke behøve at synge, ikke? Han kan alt. Thank you. Ej, oh my god. Han står jo i spå. Please don't be toxic, man.
skyder folk. Come on everybody. Jeg skyder lige ham der lige om lidt. Okay, de er ikke med. Good job. Der er to. Nu fik jeg. Nice. Purple, just job, follow guys. The plan, man. Så skriver han det i holdchatten. GG. Vi skal lige. Må jeg godt lige nakke ham bare en rundt. Og så jamen, må du, det. Du er glad for dem, jeg kan mærke. Åh. Hvad er det jeg muter på? Det ved jeg da ikke. Den knap du ikke får. Nej, jeg tror jeg ved. Hvor lang tid har jeg været muted? Igen. Ja. Runder, hvis du rageet lige så meget som du gjorde før. Altså, jeg er rage. PvP City. Jeg har det. Jeg tror ikke, vi gør det ind. Jeg tror, jeg har godt fundet ud af, hvad der sker. Det kan vi gå et andet sted hen. Hvad fanden pusher han igen på det? Voldsomt. Og han skød det. Jeg tager alene for holdet her. Ja, godt. What the fuck? Det er godt, du tog den på holdet, der gør det. Ja. Og det er pludselig tilgængeligt det. Meet one of my god. Det er jo helt timing, at jeg lige samler den op der. Han what the fuck? Der er kastet tre fire nades ned. Skide godt. Nice. Altså, de er nok allerede med. Jeg er kridhvid. City AVP. Jeg tror den sidste er jungle. Jeg har taget ham. Okay. Lad os prøve bagfra. Han død. Good job guys. Flashed mig ham der. Luke help me. Jeg tror han er i gang med. One ticket boost. Der er energi. Oh my god. Ja, hold timing. Du kan ikke boost. Okay, du kan godt. Boost me here. You can go up yourself. You can go yourself, man. Hej. Hej. Short AVP. Jeg var sgu lige gennem smoke. Ej, du er short, okay. Det er for. Går for den. Ja, det er ikke så meget at gøre. Ja, Kynne, hvis han går for den, så skal du ikke gøre det der jo. Kynne, den der skulle du have. Ja, jeg kan godt se det. Det er min dreng. Rush er bare ned og gemt dig, så du skulle have haft den. Ja. Nej, okay, du her. Jeg tænkte, han skulle til at tjo. Jeg skulle til dig for os. Hans kniv, den hedder det samme som han drejede ham selv. Han har mange gange sin kniv efter sig. One watch behind, guys. Yeah, I just go, man. You are the one who's dead. I don't want. Jeg tror ikke, jeg havde det der. Godt, var den ene tilbage? Okay. One guy jumping? Gønne. Ja. Vi har tabt. Den blev 15-15. Ja. Vi har mistet bomben op i window. Jeg havde bomben. Ja, det er faktisk lidt vildt. Så er det the one and only tilbage. Der er 10 HP. Oh my god. Han er seriøst færdig, ham der. Og må bare lægge op vold med igen. Kæft mig irriterende. Okay, ved mig der viste lige sådan et billede af Lake. Ja, den viste hele map. Den viste den der, hvor nede ved vandet, hvor... Ja, Lake. Det der wingbang. Skide godt, wingman. Wingbang. Alle er på holdet, så. Alla happy new year. Na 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 na. Allah. Okay, nu hedder han Jesus, okay. Men nu har jeg en headphone til dig. Jeg ved ikke. Hallo team. Og jeg skal ikke. Jeg skal lige skrue ned for dig. I will always follow you, Allah. Okay.
Så går jeg midt, eller? Ej, jeg hader at være midt. Du har taget min blå farve, så jeg gider ikke tage midt for dig. Nå. Hvem er mini guys? Mini guys, det er dem her. Hvor er det skovgang? Åh, prøv at knife mig. Ja. Beach. To guys er kort. Hvad er kort? Er det helt over hjørnet? Det er helt over hjørnet. Han har dinget lidt ham derovre. Han død ham over kort den ene. Åh, de er døde. Nice. To gratis point til han, der får skrevet til fyser. Han er smukke øjne, ham her. I anden runde, så er det der... Yes. Do I have pretty eyes? Ej, jeg prøvede at stille mig, som om jeg skulle kigge ind i med ligesom Fortnite. Jamen altså, hvorfor lige jeg skal... Prøv lige at se min score. Det er den perfekte score. Ja, det er det. 2-0-0. 0-0-0. 2-0-0. Lige præcis. Perfekt score. Hvordan har jeg fået point? Er der nogen midt? Får man ikke point for at være i live, når runden slutter? Det kan godt være. Ja, måske... Jeg kan måske... Der er en, der har 30, der har 30 HP. Jeg har ikke glemt, at man kunne jumpshot. Eller Allah Jesus. Kom så. Okay. Den er midt. Nice. Amen. Squeaky. Så den kønne. Eight. Kønne. Er der en AK et sted? Jeg har indpustet, så du træner, om du går til den. Det er rigtigt, det kan man selvfølgelig altid. Jeg kan godt lige skulle løbe for sikkerheds skyld. Der er nogen midt. Jeg tror alle sammen er midt. Åh, fuck, der er en på highway. Åh, de går mange. Highway. Jeg er lidt en main, hvor det er. Jeg kommer ud igen. Both highway. Han er lige bag den der til højre, kønne. Ja, yeah, I know. Kønne mand, så flexer du bare lige med din knivhed. Uff. For en, der hader spillet så meget, så synes jeg, det er voldsomt loadout, du har på... Så. Jeg er bare en big spender, jeg kan ikke gøre for det. Ja. Nej, vi kønne skiftede bare med ham den her. Nu lader han fandme skifte, kan han beslutte? Skifter han igen. Ej, jeg kan ikke lide vores team. Hvorfor kan de ikke bare holde... Ja. Det er Jesus, mand. Jamen, jeg fucking hader Jesus, mand. Jamen, det er jo så, det vil jo... Åh, der er en A, oh my god. Okay, der er en A ved midt. Pige ham. Der er det. Jesus, han lige kommer med verdens bedste net. Okay, du kan se. Kommer alle lige bagfra. Åh, oh, det var... Så du, hvad Jesus lavede der? Nej, jeg spækker alle nu. Han lavede lige det perfekte play. What? Ramte. Åh, Allah, han redder lige holdet. Redder lige verden også. Jeg kan så fortælle, at det er Jesus, han smed en flash. MVP midside. Han kan nader sig selv. Vintage Call of Duty peaked. Han var helt ud. Han nader sig selv i midt. Jeg bliver lige spawnet og ser, hvor de andre går hen. Jeg har en lidt akkasu i det den her gang. Jeg går ind i squeaky. Laying down smoke. Det er faktisk perfekt. Der er nogen derinde. Okay, ham. Jeg går udenom, bare se om du kan få den hen. Det er min. Er du bagfra nu? Okay, rammer ikke noget. Nice. Ja, det er vildt. Han tog mand mere af ham. Han under. Ui, der var han. Ja, det var... Nej, han skrev ham toxic. Der var han lige for holdet out. Det var en gang speed. Der er en inden speed. The hunt is on! Jeg kan godt lige springer, lige brænder der nu. NP. Hvor meget har jeg skadet ham der? Altså noget siger mig, at vi godt kan risikere vinteren her. Tror du det?
Yes. Hvordan kan vi alle lige komme med det? Jamen, hvis man både har alle og Jesus på samme hold. Det kan ikke gå galt. Nej, det kan det nemlig ikke. Det er 100% win rate. Ja, det burde det være. Sådan, kønne. Ja. Åbnet de skyde. Åbnet død. Ja, du rammer lidt forbi døren der. Jeg ved ikke lige, hvor døren er henne, måske. Døren er til venstre for den der kæmpe blok der, du kan se. Der. Ja, lige præcis der. Hvorfor er de kun 4 personer? Der er allerede en, der er race quitter. Det var sgu hurtigt. Åh, den er skins, den her, den er heller ikke. Okay, han er herovre. Skins. Potato papel. Potato papel. Wee! Vi bruger alle og Jesus til, når vi har kønne. Jamen, det er det. Jeg er faktisk lidt deroppe af, hvis jeg skulle sige det, så. Stod til mig. Så er det mig, man bad til. Ej, det er mig først. I har mange ting til fælles. Jamen, jeg er lidt. Ej, Anna, de er da to, der du... Yeah, staying alive, staying alive. Yeah, staying alive. Det var godt safe, det der. Easy, man. Flashing. Go, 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 go. Ej, må jeg ramme dårligt. Ja, godt, jeg rammer nu, Fy. Skide godt. Du, det er Mikkel Christensen, der er gået. Ja, det er lidt uhøjeligt. Okay, sådan der, det var ikke Michael, det var Michelle. Nå, Michelle Chris. Ah, okay. Okay. Ja, jeg tænkte nok racerkøren Michael Christensen, han ville ikke give op på os. Er der en racerkører, der er Michael Christensen? Det mener om det er ikke lige... Jeg er bekendt med. Der er folk i midt, hvad... Ja... Yeah. Jeg kommer ikke en fucking blæ med den her AV lige nu. Jesus, han har sin egen fest. Han er simpelthen push up. Jamen, Jesus har sin egen fest. Highway. Perfekt. Ind til venstre, kønne. Han er under dig. Bump B. A, sorry. A, bump. Hov, kønne. Lige hopper ned og knife. Jesus, S-A-S-A. Jeg skulle lige, jeg fik ikke nok penge, Isko. Jeg skulle lige have nogle flere penge. Jeg skal kære lige hans ven. Hans vens liv for at kille med en kniv. Ja. Det ser godt ud, oh my god. Det er godt. Er han derovre? Så er det en omkring kort. Alle dem, der er med, at du har en skin. Er det? Ja, det er det. Fuck dig, Allan. Er det alle, han kalder for Allan? Allan? Ja. Åh, for helvede. Ja, han er svig. Fuck. Men kan jeg få et drop? Ja, det kan du. Hvad du have? Vi har... Vil du have en i armen, eller? Ja, der er sgu. Jeg vil have AK'en. Det går meget godt med det. Skide russere. Vi er lidt spændende nu. Der er ikke rigtig nogen regler mere. Sådan er en free spirit. Ja, det er. Der er ikke rigtig nogen regler mere. Det er to bots tilbage. Det er en bot der. Men de har så taget dem. Jeg blev skudt. Jeg brænder lige nu, okay? Så måden det. Au! You fucking joking me! Hvor er du? Jeg kan ikke lide herinde. Hvad laver han derinde? Det skulle have blivet knifet for det. Hvad laver han derinde, mand? Ah, det er sjovt. God flash. Kan du blind? Ja, jeg kan skide. Står bare der. Ja, jeg kan blive ud her. Jeg tager lige big bots ud. Ja, der er A. You do not say. Nice. Botten gav mig en SK. Oh. Wow, okay. Bare fordi jeg prøvede at brænde dig ihjel før. Okay, bare fordi jeg prøvede at brænde mig ihjel, så skal du da ikke skydes i benene. Nej, hvad er det for noget? Lev bare i fortiden nu, for du skal leve i nuet. What? Jeg tager mig lige to bots herovre. Og nu finder wallbang alene og dør. Okay. Han gik ind og one-shotter med ham der. Jesus på den AV. Jesus, han har altså ikke reflekserne i orden. Jesus på den AV. Det ser ret langsomt ud, vil jeg sige, men Jesus på den AV. Den samme. For at de piger håndtæpper mig. Hvad kan kønne er der, så kigger de bare den modsatte vej. Jamen det er fordi, som sagt. Altså når det er mig, Jesus og alle der, så... Så for... Han er bare pussy magnet. Jamen det er altså. Kæft nogle kattekillinger der. Jeg var fucked i mig. Jeg skal lige købe en nail. Jeg tror vi overlever uden nail. Okay, det er måske en... Ja.
Der, jeg brænder lige vores teammate, don't worry. Og de købte en outsniper. Ej! Very nice. Hver gang at jeg er der, så one-tapper ham der. Nej, Isco, det er bare der dårligt. Ja, Isco, prøv lige at se der. Hvor hurtigt det har gået alle de andre gange. Dårlig timing. Ja. Han går ud one-tapper. Alla, han er kun død én gang. What? Nej, hvad? Han går død én gang. What? One die. Han skrev det også i chatten, okay, fair nok. One die. One die. Han nailer dem alle sammen. Vi hvad gør vi går ind ad vej. Okay. Ja, Allan dør ikke. Det er en god. Vi går ikke ind før han går ind. Allah, go first. You don't die. Go first. Skal jeg tage den? Kan ikke tage en af deres bots nu, når du. Even. Der har der altid one shot på mig. Ja. Han gør det igen. Ja. Yeah. Vi tabte nu. Åh oh, nej, og alle han døde. Den tabte nu. Jeg fik botten, drengen. Du er så god. Tak. Jeg fik den anden bot. Hvor lavede I score? Jeg er lidt ked af, at du ikke kaldte mig god, men... Intense. Skriver han, den er tabt. Er det kønne på toppen? Kan jeg se det? Hvor ser jeg det? Jeg var... Den der Women's Master, den får jeg så tit.